Mine damer og herrer og alt imellem, velkommen til allerførste afsnit af min FC25 Norwich City Kayamo. Det her, drenge og piger, det bliver starten på vores FC25-eventyr, fordi FC25 er lige udkommet, og det betyder altså, at vi officielt skal i gang med at lave noget content. Nej, jeg ved godt, at jeg spillede udkom for et par dage siden, men jeg er altså lige nat kommet hjem fra en tur til Dubai, så derfor så har jeg ikke kunnet lave de her videoer før nu, så det undskylder jeg for, men nu er vi endelig klar til at spille FC25, og vi starter altså ud med en karriere med Norwich City, og hvorfor lige Norwich City Mojo? Det skal jeg forklare dig. Jeg ved det ikke. Jeg går lige farverne. Jeg ved det ikke. Jeg tænker, at Norwich City er et perfekt hold, fordi det er et championship-hold, som har haft en masse historie i Premier League. Men som jeg så også godt ved, de har været sådan lidt op og ned, nu er de stedet, nu er de blevet i, hvad hedder det, championship i ret lang tid. Nu tænker jeg, det er vores tid til at tage dem op til Premier League, og endnu længere, end de nogensinde har været før. Lidt ligesom Aston Villa gjorde, de var også altid et elevatorhold, der rykkede op og ned. Nu er de altså et hold, som er en af de bedste i Premier League. De spiller selv Champions League i år, og de har fået en rigtig god start. Så derfor så tænker jeg, at vi gør det sammen med Norwich. Så lad os bare komme i gang, drenge og piger. Career mode er lidt anderledes, for ikke at sige meget anderledes i FC25. De har endelig gjort noget ved træner career mode. I, hvad hedder det, FC25 spillerkamera har jeg ikke rørt ved endnu, men trænerkamera, jeg har i hvert fald set videoer med det, og det skulle være lidt spicy. Bare for starten her, drenge og piger, der er allerede 7 millioner forskellige ting, vi kan ændre på. Altså, det er næsten lige før, det er for meget, det her. Vi kan for eksempel gøre sådan så, at der slet ikke er noget transfervindue i spillet. Altså, vi kan vildt bare så transfervinduet fra og gøre sådan, så hele karrieren, der kan vi ikke ændre på holdet, hvilket er sindssygt. Fordi hvad så, når der er en spiller, der er det kun akademiet, man kan bruge, så... banger video, det er lige der. Men jeg kan også bare sige, at det ikke skal være den første sæson eller anden sæson. Man kan også bare sige, at det ikke skal være der 14 sæsoner. Det er basically det samme, som bare så lidt fra. Men selvfølgelig den her klip af drenge og piger, der lader det forblive aktiv, fordi det er ligesom det sjove for det hele. Jeg tror også, vi startede ud med at spille på legendarisk. Jeg har ikke prøvet at spille en kamp endnu, så jeg ved ikke, hvor meget om det. Jeg ved ikke, om jeg skulle starte på ultimativ eller svært legendarisk. Vi starter legendarisk, og så kan vi altid skifte senere hen. En anden ting, jeg ved, der er lækkert, det er bestyrelsens forventning, drenge og piger. Og det er, at man kan sørge for ikke at blive fyret. Hvilket så kommer til at blive kæmpe dop for mig, når jeg skal reparere kameraet. Fordi der er ikke noget værre, end at blive fyret med at reparere kameraet. Fordi det er så... specielt til alle jer, der er ude, der ikke har Teen Engine. Og kan gøre sådan så, at I ligesom kommer tilbage igen til den klub ved at bruge snyd og bruge mods. Det er forfærdeligt at blive fyret, når man er så langt inde i en reparere kameraet. Så derfor... så glæder jeg mig sindssygt meget til at bruge den her. Men for nu, vi lader den forblive streng. Så er der vejhed af ungdomsturneringskampe. Jeg skal være lidt sikker, jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Jeg glæder mig lidt til at prøve at se det, men altså... akademiet skulle have en lille overhaul i og med, at man kan spille kampe nu med akademispillere, og dermed, I guess, gøre dem bedre somehow igennem det. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men det finder vi ud af. Måske, jeg ved ikke. Måske finder jeg aldrig ud af det. Men ellers, drenge og piger, så er resten, som det skal være, ved inden lidt, valutaen til euro. Og så tænker jeg bare, at vi kører. Der er lige en sidste ting, jeg gerne vil kigge på her. Jeg tænker, at transfer tilgang, den skal være streng. Det er sjovt, når den er streng, fordi så kan man ikke bare købe hvem som helst til klubben. Hvis den er afslappet, så kan man vildt bare... altså, hvis jeg har pengene, og jeg spiller i League 20, så vil Mbappe stadig gerne spille for. Så det skal være sådan, så at ikke alle spillere vil skifte til os. Og det skal også være sådan, at det skal være svært at hente spillere ind. Altså, det skal være sådan, så at hvis der er en spiller, de sælger til 17 millioner, og jeg siger, at jeg vil gerne have ham for 10, så går jeg ned på 13. Det ved de ikke. Altså, hvis han smager for de 17 millioner, så sælger vi ham ikke for mindre, eller køber med ingen spiller med for mindre end det. Men det var plads, drenge og piger, så tænker jeg så meget, at vi bare skal i gang. Lad os komme i gang med karrieren. A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager. Altså, jeg ved ikke lyve vel. Jeg havde nok en lille bitte smule hoved på, at der var en ny intro, men det er den samme, som vi har haft de sidste, 4 år. Det er fint. En anden cool feature er de her tweets, der er blevet lagt op. Altså, hvad hedder det, man kan nu se, når, hvad hedder det, der er sociale medier med i FC24, basically. Og vi kan se her, Norwich City har offentliggjort deres nye træner, Chris Bojovo, er den rette person med den rette attitude. Vi har sikret os en træner, der deler klubbens fremtidsvision. Er det godt eller skidt? Altså, helt seriøst, der er en, der ikke helt tror på mine evner. Men jeg siger det bare, jeg gør. Altså, jeg glæder mig allerede til at se, når transfer i gang, og bare se Fabrizio Romano bare gå fuldkommen amok. Fordi altså lige så snart der kommer nogle rygter, så er Fabrizio Romano på den. Men det er jo ikke godt, vi kan så se her, vi har nye tweets, hvilket som er kæmpe dop. Og vi har også nogle andre tweets her, for eksempel den her. I dag håber vi alle, vi drømmer alle, det er starten på sæsonen. Lad os spille alle os sammen, vi lever for det her. Og så er der jo bare en, der bare har lavet en grad emoji. Ja, okay. Vi har så en masse ting, der skal gøres fra starten her, drenge og piger. Og det første, jeg kommer til at gøre, det er at gå ind og kigge på truppen. Som jeg nok har lagt mærke til allerede nu her fra starten. Der kommer en kæmpe overhaul til karrieremode. Altså det her, det er en helt ny menu. Altså akademiet har fået sin helt egen, hvad hedder det, jeg ved faktisk ikke, om man havde det før. Men akademiet har fået sin helt egen, hvad hedder det, side her.
Og vi kan se alle vores... Skal vi starte med at kigge på akademiet? Ja, vores akademi er, hvad man godt kan gå hen og kalde for decideret lort. Men altså en anden ting, jeg har lagt mærke til, det er... spilleren ser rent faktisk unge ud. I forhold til de gamle FIFA-spil, hvor det var, at hvis du havde en spiller, der var 16, så kunne godt have fuldskæg, og en, der var 40. Her i, der ser de alle sammen unge ud. Det er ikke alle, der har fået lige heldigt ansigt over, hvad det kan indrømme. Fordi ham der, han er der... ja, der er også nogle af dem, der ser måske lidt for unge ud, hvad det kan indrømme. Vi kan også se her, drenge og piger, ungdomsturneringer. Vi har en kvartfinale mod Middlesbrough, så det vil sige, at der er altså kommet ungdomsturneringer nu, hvilket som er kæmpe dop. Jeg tænker, jeg ved ikke, om vi kommer til at røre det her i første episode. Hvis I gerne vil have det, så skriv ned i kommentarer for det, hvis I synes, jeg skal lave et vanvittigt akademi, så skriv ned i kommentarer, for jeg kan godt prøve mit bedste. Men altså, jeg tænker lige første episode, der rører vi ikke lige, hvad hedder det, ungdomsturneringen. Fordi jeg vil gerne i gang med at sætte holdet op og måske spille den første kamp. Så ungdomsturneringen, det tænker jeg måske vi vender med. Det håber vi kan. Der står nu slut om 61 dage, så jeg har i hvert fald en masse tid til at spille. Men det her, drenge og piger, det er altså holdet, som vi har at gøre godt med her i første sæson. Og jeg skal være lidt sikker. Kigger på holdet, så kan jeg måske godt se, hvorfor det ikke spiller Premier League i virkeligheden. For det er ikke fantastisk, det her. Vi har dog et par danskere i Jakob Sørensen. Jeg skulle lige sige et par danskere. Jeg glemte selvfølgelig, at Arne Spence Limane. Det var, fordi han spiller Brøndby. Jeg tænker hele tiden, han er dansker, fordi han kan også snakke dansk. Men han er selvfølgelig fra Tunesien. Så vi har faktisk kun én dansker i Jakob Sørensen. Men vi har også Limane, som jo er tidligere Brøndby-spiller. Og han... kom han ikke? Han kom fra Sheffield United, så lidt interessant, han skiftede herom. Men prøv at høre, jeg tager det. Han er kun 23 år gammel. Jeg ved ikke, hvad hans potentiale er, men han bliver nok en fin backup i hvert fald. Og hvordan går startelveren? Jamen altså, vi har Josh Sajt i de angrebet, hvilket som er fin. Ellers er det sådan lidt Stacey på højre bakken, også fin. Her er 28 år gammel, han kommer ikke til at gå meget mere op. Det er simpelthen løgn. Er du seriøs lige nu? Det hedder ikke længere en MM for målmand. Nu er det MV. MV. Altså, er det for målvogter eller hvad? der synes no way, de har skiftet det fra MM til MB. Vi har tabt, drenge og piger. FC 25. Det er over. Jeg gider ikke spille det. Tak fordi I så med. Ses aldrig. Vi skal lige vente til det, men det, hvorfor? Igen, det er sådan noget med EA, de bare laver om på ting. Jeg ved ikke, det er selvfølgelig det danske EA. Det står faktisk lige der, drenge og piger. Målvogter. EA laver om på noget, som ingen har bedt om. Ikke også? Det er det, EA gør. Så hvad skal jeg sige, Igor? Vores startelver. Jeg har lige puttet Jakob Sørensen ind i stedet for McLean. Meta, fordi Jakob Sørensen, han er 26, og McLean, han er 32, så det gav mere mening at bruge ham måske. Men jeg har lige lagt mærke til faktisk. Vi har faktisk et forholdsvis ungt hold. Science herovre. Ikke den Science. Ikke formelkøren. Men fodboldspilleren. Han er 23 år gammel. Så har vi, hvad hedder det, Nunez 24, Forsen 21, Sartan 24. Vi har Doyle, der er 20. Det er ikke et dumt hold, det her. Vi har en venstreback, der er 64 rated, hvilket som er nok det første, jeg kommer til at skifte ud. Sorry, men det skal ske. Jeg tænker, hvis jeg skal have noget nyt til at starte med her. Det bliver en ny venstreback, og det bliver en ny center offensive midt. Og selvfølgelig, drenge og piger, husk, hvis I har forslag til nogen som helst spillere, jeg skal købe, så kom med dem i den her, hvad hedder det, video. Fordi at alle kommentarer med forslag til spillere, jeg skal købe, den putter jeg på ønskelisten alle sammen, fordi det plejer altid at gøre i episode 1 eller start af en ny sæson. Jeg putter altid alle forslag på, fordi så pludselig gør det resten af sæsonen. Spiller Schwarzau i Norwich. Jeg har først nu lagt mærke til, vi har også Oscar. Brother, hvad er der egentlig med Norwich og købe Brøndby-spiller? Han er simpelthen med herover, hvilket som er lidt vanvittigt. Så vi har Schwarzau. Problemet er bare, at han er ikke god nok til at blive brugt i PT, fordi han er kun 61 rated. Og med det, drenge og piger, så har vi altså også fået lavet om på, hvad hedder det, lidt, jeg har ikke lavet så meget om. Jeg har bare lige sat alle reservespillerne fra værste til bedste, eller fra bedste til værste. Og så har jeg lavet om på, hvad hedder det, udskifterne, sådan så det er målmand, center backs, center midten og så angrebet her foran. Og så har jeg, hvad hedder det, resten af holdet herude, vores startelver. Og der er helt klart noget, jeg gerne vil skifte ud. Og det er en ny offensiv midt og en ny venstreback. Fordi jeg er ked af det, Christian. Det kan godt være, at du er 20 år gammel, men du er 64 rated. Det kommer ikke til at gå. Vi har ikke andre venstrebacks, så det vil også passe perfekt. Fordi vi har en gammel spiller herude i Grant Hanley, som er 32 år gammel. Som jeg nok egentlig også gerne prøve at se, om jeg kan få solgt, fordi han er oppe i alderen. Men inden vi gør noget som helst, drenge og piger, så tænker jeg, at vi skal lige have givet kontrakter og udviklingsplaner og alt andet, vi skal gøre. For vi skal også lave en taktik her. Når jeg plejer altid at spille tiki-taka, mest af det, fordi jeg føler lidt, det er mine stærke sider inde i FIFA. Det er ligesom at kunne finde ud af at spille bolden sammen. Gegenpres kan jeg også godt nogle gange lige, fordi det er lidt sjovt. Men jeg tager tiki-taka, fordi det føler jeg, det er lidt... jeg er lidt en Barcelona-mand, hvad jeg kan indrømme, så vi kører tiki-taka her. Nej, men jeg gør lige alt det her off-cam, drenge og piger, giver udviklingsplaner, løn, alt det der sætter det her. Så tænker jeg, vi kører videre. Okay, jeg har faktisk nu lagt mærke til, at der er nogle af de spillere her, der bare lånt ind. Og en ting, jeg har lagt mærke til også. Slimane har gameface. Det ser konge ud, det der. Jeg skal bare lige sige, godt. En anden ting, jeg også har lagt mærke til ved FC 25, det er, at det der, det ligner et gameface, men det tror jeg faktisk ikke, det er. Jeg ved ikke, om det der, det er Callum Doyles gameface, men altså, hvis vi kigger på sådan en spiller som Mare her, det der, det er for eksempel, jeg kan se, det der, det er ikke hans gameface, men de har lavet meget mere customization
ved, hvad hedder det, sådan nogle helt normale, hvad hedder det, ikke deres rigtige ansigter, men sådan nogle generic EA faces. Det har de lavet meget mere customization på. Hvis man bare kigger på mine træner, altså man kan virkelig gå i dybden med at lave et ansigt, hvilket som jeg er noget, jeg er kæmpe fan af. Schwarzau har ikke, jeg skal være ærlig sige, jeg skal lige vende mig til at se Schwarzau uden gameface. Vi havde det selvfølgelig i Abelone Cameron i FC 24, fordi jeg brugte modden der. Så se Schwarzau sådan her, det er lidt del. Alright, og så er udviklingsplanerne også givet til alle spillerne, hvilket som bare er lækkert. Alle, hvad hedder det, udviklingsplaner er givet. Vi har, hvad hedder det, træner, assistenttræner på plads. Og det kører bare. Så there we go, som here we go, som Fabricio bare vil sige. Bestyrelsesmålsætninger, drenge og piger, lad os lige se, vi har her. Vi har købt mindst 2 spillere yngre end 20 år, med potentiale til at blive bedre end gennemsnitsniveauet i klubben på samme position. Ja. Yeah. Det vil sige, vi skal, jeg ved ikke, igen, vi har sat på streng den her, hvad hedder, bestyrelsen tiltro, så det vil sige, det er egentlig ret vigtigt, at vi får klart det her. Så vi bliver nok nødt til at købe 2 spillere, der er yngre end 20. Jeg har allerede en i tankerne, som faktisk kommer til at passe perfekt. Jeg ved ikke, om han er han venstreback, det tror jeg, han er. Jeg har en spiller i tankerne til vores venstreback. I ved måske allerede godt, hvad jeg tænker på. Han vil passe perfekt ind, fordi han er 28 år gammel, og vi har allerede brug for en ny venstreback med godt potentiale. Så det er lækkert. Så står der for 25 kampe, mindst 1 mål denne sæson. Det skulle nok godt kunne gøre. Altså, jeg skal ærligt sige, at jeg har en lille målsætning, om jeg skal rykke op den her sæson. Og det sidste her, øg din klubs værdi med 75%. Ja, fuck det. Det skal nok gøres. Det gør den selv. For vi har 12 millioner drenge og piger. Og jeg har en lille forhåbning om, at han ikke er for god. Jeg ved ikke, hvad hans rating egentlig er, men det finder vi nok ud af på et tidspunkt. Og det er han også, 19-årig Patrick Dorgu, som spiller i Lecce. Han er 1,5 millioner værdi, vi burde godt kunne få ham ind. Jeg ved ikke, hvorfor vi egentlig har hans rating. Det er ret mærkeligt, men jeg tager det. Vi har en færdig report på ham. Kæmpe dop. Det kan godt være, fordi han er i vores ungdomsrapport. Men en ting er sikkert, Patrick Dorgu. Han er godt nok ikke lige så, altså han er godt nok 64 rated. Men prøv at høre, det er, han bliver the shit. Jeg ved ikke, hvad hans potentiale er, men jeg gætter på det højt, fordi han er the man, the myth, the legend. Han scorede vitterligt efter hvad 40 sekunder i hans første kamp for landsholdet. Kæmpe banger af en spiller. Patrick Dorgu afgiver købstilbud. Okay. Vi finder en anden, det er fint. Ærligt, vi finder en anden. Hvad siger jeg? Jeg er lidt skuffet, at jeg ikke kan få Dorgu. Jeg havde virkelig håbet, at jeg kunne få Dorgu der. Men prøv at ærligt. Fuck Dorgo alligevel. Der er en ting, jeg gerne vil tjekke op. Hvis jeg sætter alle spillere til at være max 19 år gamle, har jeg ratings på alle? Jeg har vitterligt ratings på alle spillere. Det er sygt. Det er sygt. Men altså, prøv, jeg brokker mig ikke. Det gør jeg virkelig ikke. Så vi kunne selvfølgelig ikke få Patrick Dorgo. Så jeg har derfor fundet en spiller, der hedder Cherry Small. Som igen, jeg skal være lidt sikker. Jeg kunne måske godt gå efter en spiller, der er højere rated end ved du, det kan faktisk være, at jeg burde gøre det, når jeg tager tænker over det. Der er ikke nogen grund til at gå til en 6-spiller. Det er fordi, jeg har sådan en spiller i tankerne til offensiv midt, som jeg ved er i hvert fald bedre end, jeg tror, han omkring 73-74 rated. Og jeg ved ikke, hvor meget, skal vi lige tjekke, hvor meget han er værd. Så jeg skal være ærlig sikker, drenge og piger. Jeg har en spiller, som jeg gerne vil have op som offensiv midt, og det er ingen ringer end Nikolaj Wallis. Han er godt nok ikke ung, hvilket som også det, der gør, okay, vi kan faktisk få ham for 4,5 millioner. Det vil nok betyde, at vi kan få Wallis. Okay, ja, jeg troede faktisk, at han var yngre end 27. Så han er 27 år gammel, hvilket som vil sige, at han kun er 4,5. Altså, jeg skal være til at sige, at han havde været sådan 22 eller yngre, så tror jeg, han havde været svært at få ind. Men fordi han kun er, eller fordi han er 77 år. Ja, godt, jeg prøver det der en gang selv. Fordi han er 27, så gør det, at hans værdi kun er 4,5 millioner, fordi EA, de mener om bare, at når man er 27, så kan du altså, så er du praktisk talt død. Hvilket så også giver mening, fordi igen, fodboldspiller er 14 år efterhånden. Det er en Philadelphia Union-spiller, der spiller på første hold som 14-årig, det er skørt. Så derfor så er 27 faktisk pænt gammelt. Men altså, Nikolaj Wallis, vi burde godt kunne få ham ind ret nemt. Fordi Wallis er en spiller, som jeg helt gerne, jeg vil så gerne have ham ind til klubben. Spørgsmålet er, hvad skal vi give? Er vi ude i 5 millioner med en vederlagsklub på 15%? Eller hvad snakker vi her? 5,5? Jeg tager det. Så har vi 6 millioner tilbage til at købe en venstreback. Vi har allerede kontrakter til spillere, så det er ikke noget, vi skal tænke på. Men Nikolaj Wallis ligner en spiller, som vi får en forholdsvis nem faktisk. Vi fjerner bonusen og prøver at se, om vi kan gå med på det der, fordi det er lige... så har vi 4,5... Prøv at høre, vi behøver heller ikke en 74-rated spiller, som hvad hedder det, offensive midt. Det der er, det er, jeg bare rigtig gerne have en spiller, der er under 20 år gammel, fordi vi skal gerne meget gerne gennemføre den målsætning der. Men det er godt, Anker P. Nikolaj Wallis er officielt i klubben, og han er 74 rated, hvilket som er et kæmpe dop. Så med det, drenge og piger, så bliver Forsund altså vores nye udskifter. Jeg tænker, vi skifter, hvad hedder det, skal vi... Spørgsmålet er, skal man skifte Gips ud, eller skal man skifte Slimane ud? Alt taler faktisk for, at jeg burde skifte Slimane ud, i stedet for Gips. Men jeg tror faktisk, jeg gør noget helt andet, og tager ham her, Hernandez her, fordi han er 31 år gammel, og der er ikke nogen grund til at beholde ham inde. Så derfor så kører vi altså Forsen ud som udskifter, og så har vi 3 center midt. Lidt voldsomt, men jeg gerne om, går vi skal have en udskift til center offensiv midt egentlig. Det kan faktisk være, at jeg køber en udskift til offensiv center midt, som er under 20 år gammel, bare for at vi kan få opfyldt det. Men Hernandez her,
sætter vi så ud som reserve. Og ind i stedet for kommer Nikolaj Wallis, som altså passer perfekt ind på det hold her. Altså jeg ved ikke alligevel. Det er lidt skørt, vi har Nikolaj Wallis, vi har Slimane og vi har Svartav. Som alle sammen er tidligere Brøndby-spillere. Det begynder lidt at være sådan et eks-Brøndby-hold, vi laver her. Hvilket som er sjovt. Right, så vi har 4,1 millioner kroner kørt godt med. Hvilket som vil sige, at vi nok godt kan købe dem. Vi ser, hvad vi kan gøre. Right, så her er den liste, jeg har lavet over, hvad hedder det, potentielle venstreback. Så jeg skal være lidt sikker. Alt peger lidt på, at jeg skulle måske købe en Caleb Wiley her. Fordi han er rent faktisk venstreback, og han er den bedste, der er af dem alle sammen. Så derfor så tænker jeg måske, at det har med at prøve at starte med at gå efter. Vi har altså en plan B, som kunne være Small eller Borsa. Og så har vi, hvad hedder det, Pedro Lima og Costa Nedeljkovic, som også kunne være muligheder. Men de højre bakpositioner, de kan måske godt spille venstre bak, det tror jeg, de kan. Men altså, jeg vil gerne prøve at starte med nogle af de spillere heroppe. Og Caleb Wiley her, amerikaner, 19 år gammel. Jeg tænker, det har vi prøver på. Han har en markedsværdi på 2,7. Det kan blive svært, det her. Allerede fra starten af bliver det rigtig svært, fordi at, de har hændret for nylig, så han kan ikke bruges. Så han er ude, så jeg prøver i stedet for en Cherry Small her. Og han er ikke villig til at sælge ham, mindre jeg bruger 4,5 millioner på hans selv, hvad hedder frisbeesol. Det er lige peberet for en 6-3-spiller. Så prøver vi Sebastian Borsa her. Og endelig, tak. Sebastian Borsa fra en klub i Rumænien, tror jeg. Hvis jeg kan få ham ind for 2 millioner, vil jeg være rigtig tilfreds. Så har vi også lidt penge til over os. Vi skal selvfølgelig stadig prøve, så vi kan sælge, hvad hedder det, Grant Hanley og Hernandez hed han. Men der er god langer, Pia. Sebastian Borsa. Så får vi det romanske ind i klubben. Det kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide, når der er lidt roman, ja. Så han bliver selvfølgelig vigtig spiller. Jeg ved, han er 6-3-spiller, så derfor så burde han godt kunne gå med på det. En kontrakt på 5 år. Det tænker jeg, så er vi sikre på, at i hvert fald ikke at miste ham i den her grim mode til han er sur. Alright, løn på 11.000. Sebastian Borsa. I siger det bare godt, det har været ret nemt at få både ham og Wallis ind i klubben. Og there we go. Så har vi altså 2 nye spillere i den her episode. Jeg tænker ikke, jeg kommer til at købe flere lige udenbart. Men there we go. Sebastian Borsa fra FC Rapid 1923 til Norwich City. Kæmpe dog. Men det betyder så, at jeg tager Gibbs her, drenge og piger, og så skifter jeg ham ud med Christian, bare fordi det gik ikke mere at have 3 sætter med, så vi kan lige så godt have en venstreback og en sætterback, som udskifter i stedet for. Så jeg tænker faktisk, planen er, at vi sælger Gibbs i stedet for Hanley, og så sælger vi også Hernandez. Og grunden til, at vi sælger Gibbs, det er, fordi han er, hvad han, 20 år gammel, 21 år gammel. Vi burde godt kunne få nogle penge ind for ham, i hvert fald mere end Hanley. Så vi sælger de to her. Og så beholder vi Hanley, selvom han er 32 år gammel. Hvis vi har råd på et tidspunkt, kunne det godt være, altså ham her Kodobe, hvor gammel er han, 23. Kunne godt være, at putte ham ind i stedet for Hanley så, og så måske også gå efter at sælge Granny, så vi sælger alle de tre her. Så det tror jeg, det er planen. Selv Hanley, selv Hernandez, selv Gibbs, så burde vi i hvert fald gerne lige få en 5 millioner ind der. Det tror jeg sagtens skal så gøre. Right, og lad os så komme frem i, hvad hedder det, i tiden, og lad os bare se, hvad der sker. Jeg gætter på, at Fabrizio, han går mok lige om lidt. Starter så med at få et bud her på vores nuværende center midt, Marcelino Nunez, for 4,5. Skal jeg lige sige, gør. Kunne godt overveje at sige ja til den her, også bare fordi det er en realistisk transfer, at han skifter til en større klub. Men altså 4,5, den siger, at vi godt kan prøve at sætte den op på 5. Så derfor så tror jeg faktisk måske, jeg prøver at forhandle mig. Jeg kan godt lide at se Thomas Frank få in-game face, det gør mig varm indeni. Det har han fortjent med alt det, han har gjort for Brentford, men det er godt. Kan vi få ham solgt 5 millioner, drenge og piger? Det kan vi. Alright, så vi får faktisk solgt endnu en spiller i Marcelino Nunez, som ser ud til at skifte til Brentford. Jeg tænker ikke, vi behøver så at købe en ny center midt i den her episode, men i hvert fald næste episode, fordi vi har allerede nogle fine center midts på bænken, Slimane og Forsen. Men jeg tænker helt klart, at hvad hedder det, kommer nogle Forsen til nogle center midts, og så køber vi nok en af dem i næste episode. Så får vi altså også nogle bud her på de andre spillere, vi skal have solgt. For eksempel, hvad hedder det, Liam Gibbs her. Og der går drenge og piger. Så er Fabrizio Romano i gang. Og jeg skal være sikker, han kommer ikke til at sove. Han kommer ikke til at sove. Vi får også et bud på Hernandez. Perfekt fra Montpellier. Okay. Og så er det der store 50 i midten, så jeg vidste ikke rigtig, hvad det var. Men det er fordi, de har nok 50 års jubilæum. Men der går drenge og piger. Montpellier. Alle vores spillere, som vi skal have solgt, lader til at blive solgt. Og der går drenge og piger. Så er første spiller ude i Marcelino Nunez til Brentford. Jeg skal være sikker. Lidt ærgerligt, at de ikke har lavet flere, hvad hedder det, animationer. De kunne godt lave sådan, altså der er ikke nogen grund til at fjerne de gamle, men bare tilføje nye, i stedet for det er de samme 2 mennesker med selv, jeg spiller, men det er fint. Det kan ikke blive med alle sammen. Spiller nummer 2 smule, drenge og piger, i Grant Hanley, som smutter til Royal Antwerp, og med det, så får vi altså 1,2 millioner. Og Liam Gibbs smutter, drenge og piger, til Lake Como, så 2 spiller ud der, så skal vi bare have, hvad hedder det, Hernandez ud. Vi skal se nogle store transfer, drenge og piger. Andrew Robertson skifter simpelthen til Milano FC, a.k.a. AC Milan. Jeg så også den anden længere nede. Det var, det lader til, okay, det er jo skørt, det der. Real Madrid har bekræftet, at City viser interesse i Valverde. Nu skal I stoppe. Altså, City, stop jer selv. Kobbie Mainoo
er skiftet til Lombardi FC. Jeg ved faktisk ikke, hvem Lombardi FC er, men det er i hvert fald en eller anden klub, der har mistet licens, og der har Manu skiftet over til. Nå. Jamen, så kan jeg smide den trøje væk. Og der vi går, drenge og piger. Den sidste spiller, jeg gerne vil af med, er nemlig, hvad hedder det, Onel Hernandez, som skifter til Racing Club. Og lad os se, hvor mange penge vi har efter de fire spillere, vi har solgt der. Vi har 14 millioner. Vi har næsten det samme, som vi startede med, drenge og piger. Så det vil sige 14 millioner. Og alt, vi har brug for, er basically bare en ny center midt. Vi har faktisk ikke engang brug for en ny center midt, for vi kan faktisk bare bruge McLean. Han er godt 32 år gammel, så jeg vil gerne have en ny center midt. Uanset hvad. Men jeg tænker ikke lave mere træsset business for den her episode. Vi har allerede fået lavet en del med, hvad hedder det, Bortosar som vores venstreback og Nicolai Wallis som vores offensive midt. Så jeg tænker, at jeg køber først spillere, når I kommer med forslag. Leeds vil gerne have Jakob Sørensen. Det kommer ikke til at ske. Men drenge og piger, det er blevet tid til vores første kamp og sidste kamp for dagens episode. Men min første kamp nogensinde i FC 25. Og det bliver mod Oxford United, så det er faktisk egentlig fint nok, at vi køber nye center midt lige nu, fordi Oxford United er et oprykkerhold. Vi skulle gerne kunne slå dem med det hold, vi har nu. Men altså, det første, jeg gerne vil tjekke, drenge og piger, det er pressemødet, for jeg mener, at pressemødet har fået en lille overhaul. Så lad os prøve at se her. Vi har første spørgsmål her, som bliver omkring Josh Sargent. Den hedder, Oxford United instruerer spillerne i at holde fast i bolden for enhver, det er for langt at læse det her. Men vi har nogle valgmuligheder, drenge og piger. Vi kan vælge for sådan en vis at ydmyge Sargent, hylde Sargent for sin form, prøve at opmuntre sådan, eller nedtone pression for Sargent. Okay, så de har lavet nye spørgsmål, men de har lavet de samme åndssvage svarmuligheder. Hvorfor skulle I nogensinde ydmyge Sargent? Der er jo ikke nogen grund til nogensinde at ville have min spiller til at altså, miste moral. Selvfølgelig har jeg tænkt mig at hylde alle spillere hele tiden, fordi det er åndssvagt. Det skal være ligesom en football manager, hvor det er, du ikke ved, hvilket, altså, hvordan svaret vil have impact på holdet. Men altså, det gør bare, at der er ikke rigtig nogen grund til at lave, hvad hedder det, pressemøder, for de er ligegyldige. Det er i hvert fald blevet tid til vores første kamp, drenge og piger, med Norwich City. Og skal jeg lige sige, jeg skulle bare gerne vinde den kamp her med Oxford United, som oprykker og har nok ikke lige så godt hold som os. Men det går Wallis ind som offensiv midt og Borsa som venstre bakker og resten af holdet. Det skal nok blive spændende her, drenge og piger. Lad os bare komme i gang med kampen, og lad os se, hvordan vi klarer det. Vi har det faktisk, drenge og piger. Det er tilbage. Skal jeg lige sige, jeg har glemt at slå kommentator fra, hvilket som er lidt heller ikke havde. Men prøv at høre, vi tager det. Men altså, de har tilføjet kampintroer. Hvilket som er et kæmpe dop for mig personligt. Altså, jeg skal bare lige sige, når jeg optager videoer, så plejer jeg altid at skifte det. Men altså, når jeg spiller det her spil off-cam, så plejer jeg som regel altid at, hvad hedder det, se det her, fordi jeg synes, det tilføjer lidt ekstra realisme. Så det, de har tilføjet match-introen tilbage, det er sgu lækkert nok. At de så sidder og snakker om det i traileren, noget de har fjernet, som de har tilføjet igen, det er ikke rigtig noget nyt. Det er sådan, om de lidt løber tør for løsninger, så de siger, okay, lad os fjerne noget for at tilføje det næste spil igen, og så sige, det er nyt. Det her, det er sounddrenger, piger. Prøv lige at se det der. Hold opstillingen. Det er endelig tilbage. Jeg ved ikke, hvilken psykopat fra EA, der valgte at sige, lad os fjerne det. Det er også, igen, jeg ved ikke, nu har de endelig gjort det, som vi alle sammen har bedt om. Hvorfor kan man ikke bare fjerne det, og så gøre sådan, så man kan slå det til, hvis man har lyst? Fjerne det eller tilføje det, i stedet for bare at sige, det er obligatorisk, at du ikke må se, hvad hedder det, matchen, fordi der er så mange af os, der gerne vil se det. Men her går drenge og piger. Første kamp i den her KM-mode. Lad os se, om vi kan slå Oxford. Her går Wallis. Over til Bolia Science. Vi gør noget her. Over til Jakob Sørensen. Til Sergeant. Jakob Sørensen skal prøve powershot ud fra, drenger her. Bum! Og there we go! 1-0. Powershot er stadigvæk for dumt i det spil her. Første mål nogensinde, jeg har scoret FC 25. Og første mål, den kæmpe mod her, bliver så scoret af ingen ringer end danskeren Jakob Sørensen. Og det bliver et powershot mål. Og ja, there we go. Det er vanvittigt. Vi startede med en banger-mål, og det tog ikke lang tid for os at komme foran. Igen, Oxford har ikke haft en skid at gøre i kampen. Det har bare været også lagt på det hele. En ting, jeg synes, der er lidt sjovt at lægge mærke til, det er, det virker virkelig, som om de bare copy-paste gameplayet fra FC 24. De har tilføjet en masse fede features til FC 25. Jeg skal bare sige, overordnet set, så kunne det godt være, at FC 25 det allerede nu er bedre end FC 24. Jeg plejer altid at sige, at det bliver værre og værre med årene. Men det lader faktisk til, at vi har et spil her, der har ret stor sandsynlighed for at være bedre end både FC 25 og FIFA 23. Så, eller FC 24 og FIFA 23. Så det er et dub i sig selv. Fordi det kan godt være, at gameplayet er det samme som FC 24, men gameplayet fejlede egentlig ikke så meget i FC 24. Der var et par ting, som blandt andet powershots, der var lidt OP, det er det stadigvæk, kan jeg mærke. Der er også, hvad hedder det, finesse, der ikke rigtig virkede. Og målmændene, der er idioter. Jeg håber, de har gjort som målmænd, de har lidt mere hjerneceller. Men nu ser vi. Men det betyder så også, at hvis gameplayet er det samme, så tænker jeg måske allerede næste episode at bombe dem op til ultimative. Here we go. Jakob Sørensen. Prøv bare med powershot mere, drenge og piger. Det skal jeg lige sige, I gør. det er jo ikke dårligt skud, det der. Okay. En lille hyggelig finesse skud der er jo lige ved at virke. Wallis samler op. Kan Wallis komme hele vejen rundt?
Det kan han. Tager træk mere her bagved. Og mister bolden. Boy Sainz. Wallis. Josh Sargent. Boom! Samspillet var imminent der. Og lige ved at vi gør det til 2-0. Igen. Altså, jeg kan allerede sige det nu. Vi har vundet den kamp her. Men her vi går Sainz op til Sargent. Kan ikke hoppe til den. Men her vi går Doyle. Lige ved at gøre det, men desværre. Jeg troede, det gik ind. Jeg troede virkelig lige, at Jakob Sørensen havde scoret endnu et powershot-mål. Men altså, indtil videre, de største chancer i kampen. En af et mål for Jakob Sørensen. Den anden er en chance for Jakob Sørensen. Det kan godt være, han har CDM. Men altså, det var han nu med Senko også i Sunderland Kajamund. Han skal, jeg skal love for, at han fik skruet nogle lange skudsmål. Okay, vi bliver nærmest halvleg. Og Oxford med hjørnespark her, det er sådan set deres første chance, det her lader det til. Men altså, vi lukker ned for dem hurtigt, så det ud til. Kan vi få den der bold væk? Det kan vi. Og nu skal jeg ikke fuck op her. Tak. Ja, there we go. First half done. Og hvis vi kigger på statistikkerne, så kan vi så se, at det er os, der ligger på det hele. 7-1 skud. Og vi har næsten dobbelt så mange afleveringer som dem. Det ser rigtig godt ud, det her, drenge og piger. Så vi skal bare fortsætte med, hvad vi gør i anden halvleg. Og så er det en easy win, det her. Okay. Prøv lige at ramme lidt mere, hvad hedder det, Nicolai Wallis. Det er ikke klart gul kort. Der er gul kort. Okay. Så skal jeg lige sige, gør. I forhold til, at han rammer 100% Wallis og 0% bold, så skal man være glad for et gult kort. Har vi nogen, der kan skyde frispark, eller hvordan ser det ud her? Ja, det er, hvad hedder det, McLean, så skal vi prøve? Skal vi prøve for the culture. Lidt over til venstre. Bam! Det. Nej, var der nogen, der så på den land? Alright, så sidste udskiftning, drenge og piger. Vi laver altså en dobbelt en af slagsen. Vi får, hvad hedder det, både Wallis ud og McLean. Og en i stedet for kommer Forsen og Ben Slimane, som altså kommer til at få, ja, gætter på hans debut for Norwich. Så lad os se, hvad han kan. Jeg skal bare sige, Nicolai Wallis, det har ikke været en fantastisk debut, men altså prøv at høre. Der er masser af kampe nu, han gør noget godt i. Vi ved altså godt, at man ikke altid spiller perfekt i sin første kamp, og det gjorde Wallis ikke i den her kamp, kan man vist godt sige. Men altså, prøv at høre. Vi fører. Vi virker dominerende. Så jeg skal altså sige, i forhold til, hvor domineret vi har spillet, kun 1-0, det lige pludselig skruer over Oxford. Jeg kan mærke det. Frispark til Oxford i næsten samme placering, som vi havde lige før. Og det lader til, at de går efter skuddet. Og de... Hvad er det sikkert? I FC 24, der var det sådan, inden så skød de den 7 km over. Eller så skød de den lige op i hjørnet. Og den her gang så den faktisk bare tæt på. Åh, det er godt samspil det her. Op til Forsen tager træk udenom her. Masser af plads til, han bare skyder ned i det korte hjørne. Og han skyder den på målmanden. Så hvad er det sige? Det skulle meget gerne have været 2-0 det der, men prøv at høre. Vi tager det. Oh my god. Ja tak. Over til Forsen. Lige lidt... Når lige at komme tilbage deres forhåndsspillere. Jeg skulle lige til finessen over i højre side. Men altså prøv at høre. Allerede nu Forsen har haft 2 muligheder. Som han nærmest selv har skabt. Så virkelig ikke en dårlig start for ham. Men altså prøv at høre. Wallis, han kommer til at være starter, fordi han er 6 race bedre. Der er ikke det engang et spørgsmål. Hvis vi tager en sejr i første kamp, så vil jeg dog. Fordi normalt når jeg plejer at starte en ny karrieremode, så er det altid i første kamp, der plejer at spille uafgjort eller tab. Hvis jeg kunne tage en sejr, ville det være rart. Og nu får de frispark. Det gjorde den sidste. Oh, nej, han rejser op igen. Nu. Det sker ikke der. Det sker simpelthen ikke. En takling af Cordoba. Sidste mulighed til Oxford. Hvis I scorer nu, det vil jeg kunne bære, drenge og piger. Den kommer ud. Og den skal bare væk, den der. Fastnagt, skyder den væk. Op til Boris Sanchez. Får den sat over til Forsen og skyder den væk. Og der vi går, drenge og piger. Vi tager en sejr. Det blev lige lidt nervepirrende til sidst. Men prøv at høre. En sejr. Og i forhold til det værste hold, vi nok spiller mod i hele ligaen. Så er det ikke fordi, det er fint, vi spillede bedre end dem. Og det er nok også noget andet, når vi spiller mod et andet hold, som for eksempel Burnley eller Sheffield United, men altså... Lidt nærmere, Peter, var det der. Men det er gået langt af, Peter. Det var altså første og sidste kamp for dagens episode, og ja, så er ikke så meget at gøre, vi bare afslutter episoden her. Vi har 14 millioner til at få en ny... vi skulle bruge en ny center midt, så det, hvis I har forslag igen, kom med det, fordi at, vi skal bruge en spiller der. Vi har kampe imod Charlton Athletics, som altså er Carabao Cup-kamp, og så har vi altså 3 championship-kampe. En af dem er Sheffield United, som jo selvfølgelig er nedrykker. Så nogle spændende kampe, vi har ventet, drenge og piger, og forhåbentlig så kan vi tage nogle flere sejre her. Der kan jeg se, at der engang Peter Josh Sargent blev, hvad hedder det, kampens spiller. Okay, lidt interessant. Jeg skal så også sige, at Jakob Sørensen havde ikke så meget at lave ud over en mål og en fin chance, han havde. Men altså, Josh Sargent blev kampens spiller. Det havde jeg faktisk ikke troet. Er I lige så hype, som jeg er til den her serie? Smid like, subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi ellers bare til min næste video. Jeg skal ud. Peace.